Er du blevet mobbet før? Nej, det er ikke. Har du mobbet en person? Ja, det er jeg. Kender du nogen, der er blevet mobbet? Ja, her på skolen gør nogle elever bliver mobbet. Hvordan er det at blive mobbet? Jeg tror, at hvis man bliver mobbet, så er det svært at komme op om morgenen, og jeg tror faktisk, det er mere forfærdeligt, end man lige forestiller sig, hvis man har en hverdag, hvor der er nogen, der er efter en hele tiden. Hvorfor tror du folk mobber en person? Jeg tror, at dem, der mobber, det handler mest af alt om dem selv, at de ikke hviler nok sig selv til at lade være, eller at de selv har nogle problemer, og derfor så peger de på andre for at skjule deres egne udfordringer. Hvad er der forskellen at drille en person eller mobbe en person? At drille kan sagtens være venskabeligt og sødt. Når drillerier kommer til mobning, så går det over folks grænser. Hvad vil du gøre, hvis du så en person blive mobbet? Når jeg ser en, der mobber her på skolen, så tager jeg fat i personen, der prøver at forklare forskellen mellem drilleri og mobning, og hvor grænsen går. Fordi dem, der mobber, det er ikke sikkert, at de altid selv lige ved, hvor grænsen er. Okay. Jeg har et nyt spørgsmål igen. Hvad er ondskab ifølge dig? Hvad ondskab er? Ja. Det er et godt spørgsmål. Ondskab, det er noget, der ligger i alle mennesker. Det er et stort spørgsmål. Og ondskab, det er noget, der kan komme frem i mennesker, hvis man bliver manipuleret til det. Og ondskab, det kan komme til udtryk på mange måder. For eksempel igennem mobning, at folk, der mobber, for det meste, så ved de ikke selv, at de ikke selv er opmærksomme på det. Så mennesket har noget i sig, som kan være ondt, men som man skal prøve at ignorere og undgå på en eller anden måde. Ja. Mener du selv, du er ond? Må jeg lige kort afbryde? Ja. Kan du bare? Ja. Hvis du siger pølse igen, så er du med, okay? Det skal du sgu da ikke gøre. Bare lad ham. Skal jeg starte? Ja. Godt, det klipper du ud. Er du blevet mobbet? Ja. Har du mobbet før? Nej. Nej. Det tror jeg sgu ikke på. Kender du nogen, der er blevet mobbet? Ja. Ja. Hvordan er det at blive mobbet? Forfærdeligt. Ikke særlig rart. Hvorfor tror du, folk mobber? Det kan godt være, at de har problemer med sig selv. Ja. De prøver på at være sådan, prøve at virke overlegen på en anden måde. Det er den eneste måde, de kan prøve det på. Mm-hmm. Hvad er forskellen på at drille en person og mobbe en person? Altså, når du driller, så kan det være sådan her ment i sjov. Sådan ligesom hvis du er ven, og du driller en. Men En mobning er mere alvorligt. ja. Okay. Hvad ville du gøre, hvis du så en person blive mobbet? Hjælpe personen, der bliver. Hvad siger du? Ja. Hvad er ondskab ifølge dig? Noget, der gør ondt. Ja. Noget, der ikke er rart. Men det kan være det på mange måder. Okay. Mener du selv, at du er ond? Nej. Det er umiddelbart. Okay, kender du nogen, der er ond? Ja. Emilie? Det, ja, nej, jo, det er godt være. Okay. Gør det en ond at gøre onde gerninger? Ja. Ja. Mm-hmm. Kan onde folk ændre sig? Ja. Okay, mange tak. Er du blevet mobbet før? Nej. Nej. Har du mobbet før? Ja. Okay. Kender du nogen, der er blevet mobbet? Ja. Ja. Hvordan er det at blive mobbet? Det ved jeg ikke nok. Okay. Men lidt. Ikke godt. Hvorfor tror du, folk mobber? Fordi de keder sig. De har det dårligt med sig selv. Hvad står der her? Ja, hvad står der her, mor? Hvor? I sektionen. Hvad er der forskel? Jeg kommer til at skrive forkert. Hvad er forskellen på at drille en person og på at mobbe en person? Mobning fortsætter. Okay. Drille, det er ikke noget, der fortsætter. Ja. Hvad ville du gøre, hvis du så en person, der blev mobbet? Nok hjælpe. Okay. Hvad er ondskab ifølge dig?
Man gør nogle onde ting. Mener du selv, at du er ond? Nej. Kender du nogen, der er ond? Ja, men nævner ikke personer. Okay. Gør det en ondt, at man gør onde gerninger? Ja. I og selv. Kan onde folk ændre sig? Ja, det tror jeg. Okay, tak. Jeg er sådan lidt. Er I blevet mobbet før? Nej, aldrig. Ja, det er jeg. Har I mobbet før? Ja, en gang imellem. Nej, aldrig. Kender du nogen, der er blevet mobbet? Eller Ja. endnu? Ja, det er jeg. Klassekammerater. Hvordan er det at blive mobbet? Jeg tror, det er en rigtig dårlig følelse. Det er en forfærdelig ting, Hvorfor tror du, folk mobber en person? fordi de hader dem. Fordi det er sjovt. Hvad er der forskel med at drille en person eller mobbe en person? Mob det mere alvorligt. Det er altid sådan mere for sjov at fuck med en. Hvad vil du gøre, hvis du så en person blive mobbet? Enten vil jeg mobbe ham med, eller så vil jeg blande mig udenom. Blandt mig udenom. Hvad er ondskab ifølge jer? Ondskab, det kan være had, det kan være, hvis man slår en. Mange ting. Og det bare være- Nej, det er mobning, det er mor, det er... Ja. Mener I selv, at I er onde? Til tider kan alle være Nej, onde. aldrig. Jeg er en rigtig blød person. Kender I nogen, der er onde? Alle mennesker kan være onde til tider. Ja, det gør jeg i hvert fald. Gør det ondt at gøre gode, onde gerninger? Nej. Kan onde folk godt ændre sig? Ja. Alle mennesker kan ændre sig. Er du blevet mobbet? Nej, Har du mobbet? det ved jeg ikke. Det kan godt være. Kender du nogen, der er blevet mobbet? Ja, Hvordan er det at blive mobbet? det ved jeg ikke. Hvorfor tror du, folk mobber? Fordi de har det dårligt med sig selv. Hvilken forskel er der på at drille en person og at mobbe en person? Når man driller, kan det godt være sådan lidt for sjovt. Men det er mobning nok ikke. Hvad ville du gøre, hvis du så en person blive mobbet? Det ved jeg ikke. Det kommer an på, hvem det er. Sådan. Hvad er ondskab ifølge dig? Altså, det er ondskab at mobbe andre, synes jeg. Mener du selv, at du er ond? Nej, Kender du nogen, der er ond? det ved jeg ikke sådan lige. Måske nogen gør det. Gør det en ond at gøre onde gerninger? Det ved jeg ikke. Kan onde folk ændre sig? Ja, det tror jeg. Okay, så vil jeg sige mange tak.